hamster, nu stopper jeg fandme køringen også, mand. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Jeg fik det, jeg fik det, det er lige der. Ja, godt, så kør med dig din bums, mand. Ja. Ej, jeg svær! Jeg har det selv! Nej! Nå. Alright, so please, bro. For du er for lækker. Du er for Det er 62. For du er for lækker. Vi er fælles 62, vi er autister hele bundet. Vi har måske et ekstra kommentator, men jeg tror ikke sige det til nogen. Det var hemmelighed. Det er derfor vi ikke fucking noget at se det 61 eller se det 62, men vi har nogle ekstra kommentarer, ikke kun en show, ja? Nå, mere end en bra. Mere end en kommentator, bra. Vi har ekstra det hele, bra. Fuld pakke med kommentarer, ikke fina? Vi er fuld pakke med mig, tjek på det. Kommentarer, de fucking ruller bøgen. You fucking asshole. Okay. Listen. I didn't even do anything. I just talked shit. Bro, how's this fair? I need backup. Yeah, book this guy for fucking civilian murder, bro. 35 months. He's gonna jail. Pass, put the fucking key I'll under, take bro. him. Oh god, I'm doing the hoodie vibe. J'ai retrouvé le sourire quand j'ai vu le bout du tunnel où nous mènera ce jeu du mâle et de la femelle. Du mâle et de la femelle. On était tellement complices, on a brisé nos complexes pour te faire comprendre. T'avais juste à lever le cil. T'avais juste à lever le cil. J'étais prêt à graver ton image à l'encre noire sous mes paupières afin de te voir même dans un sommeil éternel. Même dans un sommeil éternel. Même dans un sommeil éternel. J'étais censé t'aimer, mais j'ai vu l'inverse. J'ai cligné tes yeux, tu n'étais plus la même. Est-ce que je t'aime? J'ai pas. Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. As sky. Tolo? Ice, bro, he's Tag du! Et je suis obligé d'aller à la carte, mais tu glattes pas. AT, mais tu glattes pas. MPT, mais tu glattes in deinem Block und antastbar. Zikiki vor IBA, steck over mit gratis mal wieder. Da läuft dir nicht hinterher, aber Cookie Manga. Nazarangoli, komm ich du aus Kinshasa. Nenn mich Daddy, doch bin ich ein Popper. Hakuna Matata, die Bisse, wir ficken, sie ist voll so wie Wasser. Wer will Big Bass bereit zu sterben? Vend dig rundt. Jeg tænker, det er sådan rimelig dumt at kidnappe mig, ikke? Hvorfor er det det? Det er ikke fordi jeg rocker. Fucking sådan en fucking fed luder. Kender på din ludermor.